skal vi tale lidt med nogle fugleeksperter. Det er fugleeksperterne Tove, Freja og Emilie. De skal fortælle os i dag lidt om denne prægtige fugl, lappedykkeren. Og det er ikke bare en lappedykker, er det, Emilie? For hvad er det for en slags lappedykker? Det er en lille lappedykker, som der er den mindste art af dem, vi har i Danmark, er lappedykkerarter. Ja, for den er lidt lille, ikke? Hvordan vil du beskrive udseendet? Jamen, udseendet på den, den er meget mørk, men ved brystet og ved munden opad der er den meget lys. Og så er den jo ikke så stor, som I nok kan se. Hvor mange æg ligger den, og hvad tid på året er det? Den ligger 3-5 æg, og det er april måned. De for det meste kommer i løbetid, hvis man kan sige sådan. Helt sikkert. Og så kommer der normalt 2-3 unger hen af sommeren. Hvad spiser de så? De spiser meget insekter og larver og planter og små fisk. Hvad spiser ungerne? De spiser larver og planter, sådan for det mindste. Så de sorterer lige fiskene fra. Det er måske lidt for stor en mundfuld. Ja, Okay. de er jo ret små. Sådan. Skal vi gå over til noget fakta? Ja, Det er meget interessant. Velkommen tilbage, og tak for fakta. De var rigtig gode. Kevin kører igen, og nu skal vi i gang med næste del af interviewet om lappedykkerne. Vi har stadig vores eksperter med os. Det er Freja, Tove og Emilie. Og den kære lille lappedykker. Okay. Hvor bor den her lappedykker så for det meste? Den bor for det meste ved kysterne, eller søerne. Så er det søerne. Jeg tror, vi bliver enige om søerne. Super. Hvor er de fra, sådan rent geografisk? Jamen, så er de fra Europa. Europa primært. Hvilke lande, sådan mere specifikt? Skotland, Sverige og Danmark. Men hvilke områder i Danmark er de så i? Jamen, det er meget i Nordøstjylland og Østjylland. Men hvor opholder de sig allermest? Sådan allermest? Jamen, det er jo nok hovedpunktet af Amager. Ja. Amager. Der kan de rigtig godt lide at være. Kære lille Amager. Ja. Ja. Men er det så også de samme steder, de yngler? Ja. Ja. Stort set. Ja, det er det. Okay. Hvad gør de om vinteren? Jamen, om vinteren, der bliver det jo meget koldt udenfor, så de får sådan en ekstra dragt. Som består af nogle fjer, lidt ligesom hunden, der får mere pels. Og så tager de meget til isfri havne, eller ned til sydens sol. Okay, det lyder også fornuftigt. Det kunne vi også godt bruge. Jamen, så siger vi tak for denne gang. Det var alt fra eksperterne, og alt om den lille lappedykker i denne omgang. Hej Henrik.